Her har vi betjeningspanelet her i Ahorn-kameraen, og vi starter med at tænde panelet hernede i højre hjørne. Og kan I se, den blinker lidt og blå. Og så er vi klar til at køre. Og hvis vi starter med betjeningen op for ovenaf her, så har vi vores 3 lyskreds. 3'eren, den tænder alle de hvide skabslyse. Det lys, der er på alle skab. 2'eren, det er natbelysning. Så den tænder alt det blå lys nede i bunden af kameraen, så man har noget lys om natten. Og 1'eren er alt andet lys. Når man tænder den, så er det tændt. Køber ned af her, så har man den der, den bruges ikke i vores kamera, det vil være udvendig belysning. Det er ekstra styr, der ikke på den. Vand. Tænder vandpumpen, så man kan bruge vandet i toilettet og vandhanerne, så den skal være tændt, for at det kan køre. Så har vi et input-symbol her, og den går over og tænder de 3 andre herovre ved siden af. Prøv at se, om jeg kan zoome ind, så man kan se det. Sådan er. Og hvis vi tager den øverste af dem her, det er friskvandstanken. Jeg kan se, at den er næsten tom på den nu, så den står og lyser rød, men jo mere man fylder på, jo mere kommer den på derudad. De 2 andre, den midterste, I kan se her, nu prøver jeg at zoome ind, hvis den vil det. I kan se, der står 1 og 2, batteri 1, det er på selve bilen, altså selve Renault-delen. I se, den lyser som om, der ikke er ret meget strøm på nu. Det er fordi, der er sådan en ladebooster på den. Så start bilen, så skulle den gerne gå helt op på fuld skrald. Og den nederste i 2'eren, det er bodelsbatteriet, altså det strøm, der er på selve bodelens batteri. Går vi op over her, kan I se, det der lille symbol, ligesom en stikkontakt, eller hvad man skal sige, en stikdåse på det. Men det viser, at den er på landstrøm, altså at vi er koblet til 230 volt. Og det sidste symbol, I skal bruge heroppe, det er den tanksymbol her, og det er, hvis spildevandstanken den er fuld, jamen så skal den tømmes på det, og så vil den lyse rød og sige, nu er jeg fuld, jeg vil gerne tømmes. Og det var egentlig de funktioner, der er på den.